Luna og Maneblinket. Der var engang en lille pige, der hed Luna. Luna boede i en lille landsby, hvor stjernerne altid skinnede klart på himlen. Hun elskede at kigge op på månen hver aften og forestille sig, at den hviskede hemmeligheder til hende. En nat, da hun lå i sin seng og kiggede ud af vinduet, skete der noget helt særligt. Månen blinkede til hende. Så du det, Teddy, hviskede Luna til sin bamse. Månen blinkede. Teddy sagde ingenting, men Luna var sikker på, at han også havde set det. Luna satte sig op i sengen og kiggede endnu mere intenst. Så blinkede månen igen, og denne gang fulgte en lille lysstråle, der landede midt på gulvet i hendes værelse. Ud af lysstrålen trådte en lille skabning, en mandealf, ikke større end hendes hånd. Hej Luna, sagde mandealfen med en stemme, der lød som en hvisken i vinden. Jeg hedder Lumo, og jeg har brug for din hjælp. Luna gned sine øjne. Min hjælp? Jeg er bare en lille pige. Hvad kan jeg gøre? Lumo smilede. Månen har mistet sin glød. Hvis vi ikke finder den igen, vil natten blive mørk for altid. Luna sprang ud af sengen. Hvordan kan jeg hjælpe? Lumo rakte en lille nøgle frem, der glimtede som stjernestøv. Denne nøgle åbner døren til månens hjerte. Derinde finder vi gløden, men det kræver mod, fantasi og et rent hjerte. Luna tog nøglen og fulgte Lumo, der førte hende op i lysstrålen. Pludselig befandt de sig på en sti lavet af stjernestøv, der snoede sig mod månen. Luna kiggede ned og så sin landsby langt under sig. Wow, hviskede hun. Da de nåede frem, stod de foran en kæmpestor dør, der var dekoreret med månefaser og små glimtende stjerner. Luna satte nøglen i låsen, og døren åbnede sig med et stille klik. Inde bag døren var der en mørk sal, hvor en lille glaskugle lå på en piedestal. Den glødede svagt, som om den var ved at falme. Det er månens hjerte, sagde Lumo. Men nogen har stjålet dens lys. Pludselig hørtes en raslende lyd, og ud af skyggerne trådte en skikkelse, skyggemusen. Den havde en lille pose i sin pote, hvorfra der strømmede et svagt lys. Jeg tog lyset, fordi jeg var bange, sagde skyggemusen med en pibende stemme. Jeg er altid alene i mørket. Luna knælede ned og smilede til musen. Du behøver ikke være bange. Vi kan være dine venner, hvis du giver lyset tilbage. Skyggemusen tøvede, men så rakte den posen frem. Luna åbnede den og hældte lyset tilbage i månens hjerte. Pludselig strålede hele salen i et varmt, sølvfarvet lys. Månen begyndte at skinne klart igen, og skyggemusen hoppede glad rundt. Tak, Luna, sagde Lumo. Du har givet lyset tilbage til natten og til skyggemusen. Luna følte sig glad og rolig, som om hun selv var blevet en del af måneskinnet. Da hun vågnede næste morgen, lå nøglen på hendes natbord, og Teddy sad med et lille smil, som om han også havde været med på eventyret. Og sådan lærte Luna, at selv de mindste lys kan jage mørket væk. Godnat og sov godt.